Se, et par stykker af os, ikke B. Joe, men Jørgen og jeg var med i et orkester, der hedder og hed Shubidua, og vi har rent faktisk 40 års jubilæum, så det er meget, meget lang tid, vi har eksisteret. At vi skrev cirka 240 numre med det band der, og en af dem kunne Jørgen Thorup godt lide. De 239 kan han ikke fordrage. Det passer ikke. Men han vil gerne have lov til at synge den ene, han godt kan lide, og den hedder Valen Valborg. Sir.